Cyklen uden BMW-motor. Verdens hårdeste træner. Jens Jordbærhjelm. Ja, hjelmen har slidt lidt på ham. Men han er stadigvæk i god form. Hvad så? Super form. Og skal vi så lige kigge. Ja. Skal vi jo lige passe på, at vi ikke taber iPhone'en ned. Men this is the road, ladies and gentlemen. And ja, jeg gjorde sgu noget i dag, jeg aldrig nogensinde har gjort før. Så det var bare fedt.